herop til dette verdensmesterskab, der er du blevet specialtræner i Danmark af Leif Mikkelsen. Hvad er det specielt gået på, den træning? Ja, vi har kørt en del forsvarstræning. Det kan jo ikke overraske ret mange. Det har jo aldrig været min helt stærke side. Vi havde en uges tid, hvor vi trænede hver dag sammen, og det synes jeg også har hjulpet en del. Men nu med hensyn til de dårlige resultater, så vil jeg også godt sige, at jeg mener også, at pressen, de hygger sig jo også med at skubbe til læsset, når det er i gang med at vælte, ikke? Og jeg tror også, at man samtidig har overdrevet ret kraftigt den manglende succes, som man har omtalt, ikke? Den primære årsag til, at det går sådan rimelig godt på landsholdet i øjeblikket, det er blandt andet også, at vi har fået skruet spillet op i et tempo. Det er givetvis en fordel for mig, og det er en fordel for spillet, flere af mine medspillere også. Vi er ikke fysisk stærke nok til at kunne flytte de her østeuropæere, men når vi kører spillet op i et tempo, et meget højt tempo, så har vi mulighed for at spille os igennem, i stedet for at forsøge at flytte dem først og løbe igennem. Og det tror jeg er den væsentligste årsag til, at det går så godt i øjeblikket. Hvad er dine forventninger til det VM? Jeg tror, vi bliver et sted med mellem nummer 1. Mellem nummer 1 og nummer 2? Nej, mellem nummer 1. Altså mine forventninger og forhåbninger, det er, at vi bliver verdensmester. Jeg synes, det er kedeligt hver gang at gå ned og sige, at jeg håber, at vi bliver nummer 6 eller nummer 8, eller bare, at vi nu ikke bliver nummer 13. Og sådan. Altså, jeg håber på, at vi bliver verdensmester, og det er mit mål med det der.